Riget af Lars von Trier var min første opgave, efter jeg blev uddannet skuespiller. En af mine første opgaver, efter jeg blev uddannet som skuespiller i 1992. Det var en fantastisk oplevelse. Det var et filmsæt eller en arbejdsplads fuld af humor, fuld af ironi og glad sarkasme, hvis det findes sådan noget. Det var et sted, hvor vi alle sammen kom på arbejde og ikke anede, hvad dagen ville bringe, fordi at det var som om Lars von Trier havde kastet alle boldene for at optage film og tv op i luften, og så landede de på en ny måde, så lyset var ikke 6.000 lamper, men et lysstofrør med en forlængerledning i, og vi havde ikke nogen mikroports på, ligesom jeg har her, så man kunne høre, hvad jeg siger. Det var en mand med en boom-stativ, altså en mikrofon på en stang, som så bare rettede mikrofonen mod dem, der snakkede, og det vidste han ikke på forhånd, så derfor meget lyden og billederne, de sådan kommer lidt efter skuespillerne, fordi Lars von Trier havde ikke de samme regler, for der var ingen mærker på gulvet. Det var lige meget, om vi havde det samme tøj på som sidst. Han elsker at eksperimentere med, at det ikke er så vigtigt, altså de der opfattelser af, at ting skal være som før, og hvis historien er god, så glemmer man alt andet. Og sådan var der også lidt at gå på arbejde. Plus, at vi jo ikke så så meget til Lars von Trier, fordi vi jo filmede på Rigshospitalet, han kan ikke tåle blod, eller synet af blod. Så han sad nede i sin campingvogn, nede på parkeringspladsen med sin walkie-talkie, og så oppe på sættet på for eksempel 7. etage, der stod Morten Arnfred, som var hans instruktørassistent, så med den anden ende af walkie-en, og så blev der sagt optagelse, og efter optagelsen, så blev der sagt tak. Og så kunne man se Morten Arnfred tage walkie-talkien op til øret og få instruktion. Og så tog han walkie-talkien væk, så sagde han, ja, Lars siger, vi tager den igen. Det var noget lort, for eksempel. Eller også så sagde han, kunne han holde walkie-talkien op i luften. Og så kunne Lars trykke dernede, kunne han sige, Bo! Han kaldte mig altid Bo. Jeg hedder Ole Bøjsen, men det tror jeg ikke, han kunne huske. Og så kunne han huske, at det måske var noget med O og B. Og den lille pause er vigtig, så han sagde altid, Bo! Det var så mig. Så kunne han sige med igennem walkie-talkien, hvor mange procent spillede du der? Så alle kunne høre det på sættet, og så stod man og tænkte, jeg spillede procent, hvad mener du? Jeg spillede 70%. 70%? Ja, sådan noget lignende. Okay, prøv at tage 120% af, kunne han så sige ud i walkie-talkien. Det betyder så, at man overspillede. Det er jo ikke en folkekomedie, så kunne han sådan med sin skarpe, ironiske sarkasme, som jeg personligt elsker, ligesom pille folks fine fornemmelser af, og bare få os til at slappe af, og bare sige, hvad der stod, og ikke gå ind i møblerne.